Jeg ved ikke, hvad det er. Vi laver lige en rap måske 3 hurtigt her, fordi vi var lidt tid på den. Det er rigtig godt. Spændende. Ja. Dagen kom, der skete 3, det kom, vi mødte hinanden i spillebutikken, der hang vi i lang tid. Selvfølgelig kom der has, men lidt efter noget tid skulle jeg åbne kassetten. Selvfølgelig var der ingenting i den. Vi aftalte at tage hjem og ansøge hinanden. Vi controller og fadet, det samme var mit punkt. Men så er det jo godt, man er ung. Og ens mor har en punkt. Stop det hackeri. Min PlayStation kan ikke klare det mere. Stop det nu. Stop det hackeri. Jeg kan ikke klare det mere. Stop det nu. Jeg vil gøre alt for mine kammerater over PlayStation 3. Fucking virkelig verden. Der kan du virkelig føle smerten. I kan bare kalde mig outsider udskud, for jeg laver tricks ligesom en himmelgud. Jo. Jeg spiller Skate 3. Det er for fedt. Under mit bord, der er en ged. Jeg hedder Danny Killer over PS3. Du kan bare ansøge mig. Hvis du ikke er grej, jeg kan det grej. Jo, jeg laver hellflip, kickflip, underflip, det er shit G. Stop det hackeri. Min PlayStation kan ikke klare det mere. Stop det nu. Stop det hackeri. Jeg kan ikke klare det mere. Stop det nu. Sidste vers. I virkeligheden kan jeg egentlig ikke skate, men i den virtuelle verden er jeg faktisk ret god. Under mit bord der er en fræk tiamis. Jeg gider ikke de pis med at vi ses, de. Jo.